Rigtig hjertelig velkommen her til Vestkystløbet nummer 20 i rækken. Altså det vil sige, i år har vi jubilæum. Arrangement kan komme på benene. Er der indkaldt ca. 150 medhjælpere. Og vi kender jo alle sammen chef de telt. Det er jo Gerhard med blødt E. Gerhard Hansen. Der er ved at blive lagt sidste hånd på værket, som man siger. Diamanten skal slæbes. Og klokken er nu, som de kan se, 9:30, det vil sige om en time, så skal vi sende de første løbere afsted. Og man forventer, at der vil dukke cirka en 8.000 løbere op, og i hvert fald lige så mange tilskuere ude på ruten. Og i år, der har vi, som vi har haft de sidste 3 år, den lange på 9,2 km, og så en kort på 4,6. Og som vi ser her i baggrund, er man ved at stille op tidtagningen og det hele med stregkoder, diverse med mere med mere. Ja, så sender vi direkte herude fra P-pladsen. Ude ved Gamle Vardevej. Og kun folk med skilte, der henviser til tilladelse på denne P-plads, har jeg i gang. Sådan ser det ud, umiddelbart før 9:30. Og jeg tror, vi skal tilbage til studiet i København. Hvad så? Skal du være dommer i år? Eller hvad siger du med det? Nej, jeg skal være overdommer. Ja. Ja, kom her. Hej. Kom. Hvad så, Storin? Hvad så? Hop med skilt, man hænger så her. Sender vi fra de omkringliggende arealer, hvor folk har slået sig ned med telte, pølser, cola og pomfritter, eller hvad de ellers måtte have taget med. Og her har vi så indløb i motområdet, hvor folk får registreret deres tider, og så herover i det her telt får de senere udvidet deres diplomer direkte efter løbet. En god service fra Dansk System. Vi vil også fortælle, at og her ser man så det apparatur, der vi brugt til at registrere løbernes tid med, altså til aflæsning af deres stregkoder, og i frugt- og grøntafdelingen, og hvor man kan få slukket sin tørst. Og det forholder sig således, at der er indkøbt ca. 120.000 sodavand, 9.113 agurker, 81.374 millioner pølser og 40.000 kilo sennep samt sennep i restance, i guldrestance, vel at mærke. Inge, smil da! Cirka 3 minutter, så går opvarmningen en gang. Og det gælder jo i hvert fald på disse strækninger om at være godt forberedt på løbet i strabasser, så kom bare i gang med opvarmen. Og opvarmen, det er Niels Knud Pedersen fra Fridsløse Statsfængsel, der står for opvarmningen.
Så jeg tror nok, man skal passe på med, hvilke attityder og fingerfornemmelser, man viser frem over for ham. Ja, nu er der små 5 minutter til, vi skal have den første startgruppe afsted. Ja, der fik vi så sin starten afsted. Det blev skudt af Mogens Glistrup. Og vi skal se, hvem der har lagt sig i spidsen. Det er svært at se herfra, hvor jeg står med min kamera i øjeblikket. Den første er Stavsholm, ham er vi ikke så meget interesseret i. Nej, den første det er Jesper Revsholm fra EAF. Er bosiddende på Fanø. Og nummer 2, det jeg kan jeg ikke se, men jeg kan se Findemann, Jens Kær, Leo Tjeldsen, ja, der er mange. Men skal vi bare lade dem løbe sig egen vej, og så komme tilbage og få noget smørbrød? Hold da. Det var så første startgruppe. Det var den sidste den startgruppe, og så skal vi have sat startgruppe nummer 2 i gang. Og det er med et interval på 3 minutter. 6, 5, 4, 3, 2, 1, op! Og der går så gruppe nummer 2, som er gruppen på nummer 1001 op til nummer 2000. Mens til gruppe 2001 op til 3000 går stille og roligt frem til Esbjerg Hørdekæde, som jeg ved går over gaden, men jeg har ikke så længe kan jeg se. De store, hertebrede byer fra Esbjerg Hørdekæde. De går lige over og danner en løbende mur, så de stopper, så de kommer til at passe. Og det er så startgruppe nummer 2, vi fik sendt afsted. Jeg har nævnt hovedkontorene før, altså vi skal løbe pris på Sødbank. Og der er det jo godt, at under 3 uger, der er direktøren fra Sødbank, Ben Andersen. Så vi sender der afsted, og jeg tror også, at Ben Andersen godt vil give sin løbende på det. Ja, tak. Det vil jeg gerne. I Sydbank er det også i år glade for at kunne være med til at afløse den kulde. Lad os se, hvem det går. Hvor er det, at alle sammen også skal nu af en sted her i gruppe 2? Der går der på det mærke nogle dejlige kulder for at køre med. Jeg ved ikke, om det er ikke amerikansk udgang, men det er i hvert fald nogle kulder, som vi har med, som nu udgiver sådan. Og så er det ret kørt, at du står sammen med.
Så er vi ude omkring de 5 km på den lange rute, og her ser vi Jens B. fra EAF. Der var Frank og Torben og Jens. Og her har vi Mogens Hansen. Og løbet kommer som en lindstrøm i øjeblikket. Dog med hul imellem. Og der har vi Henning Nielsen og Torben Iversen. Det ser godt ud. Dejlig lange skridt. Og en hurtig frekvens. 775, der havde vi den 13-årige Anders Ejby Ernst fra Ribe. En fantastisk velløbende dreng, må man sige, på det tidspunkt. Han er jo foran mange, mange store favoritter. Gerhard med blødt E igen, som er ude og inspicere ruten. Men jeg tror, vi skal... Ja, det skal vi. Her har vi nemlig 7 km mærket. Og jeg får nu at vide i min chokoladebolle-telefonsnegl, at vi skulle have de første løber på vej forbi det punkt. Har vi så det første løber ude ved 7 km? Jeg kan se Preben Helt. Og det er netop, som jeg tidligere omtalte, Esbjerg Revsholm fra Esbjerg, der har lagt sig i spidsen. Lige efter sig har han Erik Findemann fra Haderslev garnitionen. Og med nummer 903, tror jeg nok, det var. Ja, korrekt. Niels Kim Hjort fra Højbjerg. Så det ser ud til en spændende afslutning. Og her er vi lidt længere fremme. Omkring de, ja, 8,5. Så skal vi gerne... Ja, nu er vi tilbage i skoven igen. Hvor løberne kommer som... perle på en snor. Og vi så forresten den lille 13-årige dreng, Anders Ejby Ernst fra Ribe. Så han er
godt bag frem i nummer, må man sige. Kommer de første løber? Ja, det gør de nemlig. Her kommer de første løber nemlig. Og det er stadigvæk, det er Jesper Revsbæk, undskyld, Jesper Revsholm og Erik Findemann, der ligger. Jeg tror, det bliver guldkampen, de slås om. Hvor langt er de andre tilbage? Det er Liske Mjort, han er også med, men han bliver for skarpt fuldt af Preben Helt fra Esbjerg. Så der har vi kamp om første, anden og tredje, fjerde pladsen. Og nu er vi inde ved målområdet. Kvinderne, det drejer sig om 7,5 km. Første løber, nummer 66, Mette Bang fra Odense. Som sagt, Mette Bang fra Odense i øjeblikket på førstepladsen hos kvinderne. Og her er det så en spænding. Vi venter på, om det skulle være Jesper Revsholm, vi får først i mål. Jesper har haft en fornem uge, blandt andet med landsholdet i Riga, og har gjort det rigtig godt. Og så kunne det være rart at lave en trippel her i dag med at vinde Vestjyskløbet 20. udgave. Der har vi den førende løber. Jamen hov, det er da ikke Jesper Revsholm, eller ikke Findemann. Næh, det er mig selv. Jeg har løbet fantastisk flot her på det sidste stykke. Jeg var godt nok nede med 4 matchbolde, men så kom jeg op igen. Og se, hvor glad jeg er. Et fantastisk godt løb. Det vil så sige, ja, ski glad, det er jeg, ja. Og tak for kaffe. Og ind, værsgo. Ej, det er gas. Det er gas, det er noget vrøvl, det passer slet ikke, landsholdet i Riga, og har gjort det rigtig godt, og så kunne det være rart at lave en trippel her i dag med at vinde Vestjyskløbet 20. udgave. Ja, og nu skal han skynde sig, for nu er tiden gået 27 sekunder, der er vi oppe på nu. Så vi får altså ingen ny løbsrekord i år, men den bliver tæt på, for de må være lige omkring. Det er lige før, de er på vej ind, garanteret. Og vi er spændende at se, hvornår jeg får en arm rent i vejret, så vi kan få at vide, at der er den første, der er i syne deroppe. Og jeg kan se, der... Og så får jeg en arm i vejret, der fortæller, at en af de første er på vej. Og skal vi se, om det er Jesper Revsholm fra Fanø og EAF, der er på vej her i målområdet. Men det er først Preben Stavsholm, Esbjerg Sydmotion. Han er igen i år på mål og holder sig i grøn. Og så har vi første løber.
Og vi fik Frank Christensen. Det er de tre B på Esbjerg, så er det Jens B. Jensen. Det er ikke med nummer 6 på brystet. Det ser ud som om, de har været en god tur. Det er godt nok, at de er 30, men alligevel, de ser rimelig frisk ud. Det har også været dejligt løb. Det være Mogens Hansen fra AS Henning Bryg her. Ja, nu kommer de jo stærkt. Det går stærkt nu. Michael. Det var to lokale løbere her, blandt andet til sidst Henning Nielsen fra IAF. Det løber, der godt kan markere sig meget kraftigt i sin aldersgruppe. Det er 31 minutter og 25 sekunder, vi spejder stadigvæk om. Det er spændende at se, om vi også er opfraget af fange, når der kommer nogle af vores... Tag bare kameraet. Det må vi se, at vi kan, og vi er altså kvæget. Det kan godt være vanskeligt, hvis der kommer mange, men lad os se, at vi ikke kan. Og der har vi i hvert fald i minut nummer 775. Nummer 775, det synes jeg er bare et godt løbe. 775 er... Og vi skal blive op. Det er Anders Ejby Ernst fra Ribe OK. Du er flot. Og klokken har placeret 11, det vil sige, at den korte rute på 4,6 km i gang. Og når de løber og kommer ind, så er de sorte tal med numrene fra... Annette Hansen. Annette Hansen, nummer 788. Annette Hansen. 788. Tiden ligger på omkring 34 minutter og 54 sekunder. Altså, vi kan se, at de spor, der er deroppe gennem opløbet. Her har vi Erik Brodtgaard fra Lyngby. Ind i en ny fest. Og herovre har vi så massagebænkene, som venter på deres kunder. Kom, det var da lige godt grove. Det var op og brikstrøen. Nu er det sgu en tur til at komme under kyndige hænder, hva? Moin. Okay, ja. Ja, frisk øl. Kold øl, ja. Tiden er nu næsten 40 minutter. Ja, her ser vi så tidtagningen, hvor man kan få sin diplom udleveret. Og ja, vupsi, værsgo. 0,05, og værsgo, så har man sin tid. Jeg synes, det er et flot, og det er et godt initiativ. Det er stærkt. Nå, Erik Laursen, hvordan går det med benene? Og så er det tømt. Værsgo og spis. Og til løberne her bag mål, vil vende jer
så vil jeg vende og trække ud i området, så der bliver plads til en ny løber, der kommer. I serviceteltet, hvor man kan få sin tid registreret og korrigeret, hvis man mangler det. Og hvis man ellers der er kommet noget klog i systemet, jamen, så ordner de gerne det her inde. Ja, jeg kan se, de er ved at gå klar til præmieoverrækkelsen. Og det her det er det lokale band fra Assen, altså Assens Tornblæser. Skal vi høre, hvad de siger? Pigerne i år blev Mette Bang for Odense. Mette Bang for Odense, der løb i 32 minutter og 31 sekunder. Det er kun 5 sekunder fra løbsrekorden for damerne. Rekorden for damerne var for 32 minutter og 26 sekunder. Og første præmien til damerne er fra Jyske Vestkysten. Anden præmien er fra Esbjerg By. Og tredje præmien er fra Vestkystløbet. Og derudover er der fra Sydbank til nummer 1 en træningsdragt og en sportstaske. Niels Kim Hjort fra Højbjerg, nummer 903. Niels Kim Hjort, vi kan se, at du er på vej. Skal vi give Niels Kim en håndfuld? Og Niels Kim løb i 28 minutter og 40 sekunder. Så skal vi have nummer 2, og det bliver en af de lokale, nemlig Jesper Revsholm fra Fanø. Jesper, er du i nærheden, så kom herind. Jesper Revsholm fra Fanø. Og Jesper kommer der. Og Jesper løb i 28 minutter og 13 sekunder. 28 minutter og 13 sekunder. Og Jesper havde oven i købet løbs nummer 1, for det ikke skulle være løg med bindsel nummer 2. Jesper, det bytter vi om på næste år. Er vi enige om det? Og nummer 1. Erik Findemann fra Haderslev Garnisonen. Erik Findemann, nummer 481. Han kommer der og løb på 28 minutter og 7 sekunder. Der var altså kun 6 sekunders forskel på nummer 1 og nummer 2. Jeg husker ganske tydeligt opløbet. Det var meget tæt. Og til herrerne, der er der første præmien, det er fra Esbjerg By, anden præmie fra Vestkystløbet, og det er tredje præmien også. Og derudover så er der selvfølgelig også en træningsdragt og en sportstaske til nummer 1, og en sportstaske til både nummer 2 og 3 fra Sydbank. Og der er blomster også. Skal vi lige give med en rigtig stor håndfuld ønske. Rigtig hjertet tillykke. Meget flot. Vi skal rose Niels Karl mere end alle de andre, fordi det er utroligt flot, at I har været med alle sammen. Men der er det lille pussy med Niels Karl, det er, når I kigger på hans løbetider, så starter han 1975, men 1977, der sker der det, at der bliver løbet så langt, som det er i dag. Det bliver nemlig 1 km længere, end det var oprindeligt. Og det pussy er, jeg kan fortælle, at 1977, da Niels Karl Hansen var med, der løb han på 36 minutter og 38 sekunder. Jeg har ikke tiden for dig i dag, Niels Karl, men jeg ved, sidste år i hvert fald, der løb du på 34 minutter og 43 sekunder. Hvilket er jo noget hurtigere, og når man bliver ældre, og så samtidig kan løbe hurtigere, det er da ekstra flot, er det ikke? Hånd for det! 33, 54 i år, det er endnu hurtigere! Hvad med det, der er utroligt?
Han er ikke flot. Tillykke med det, og tillykke til alle sammen. Dejligt at se jer, og vi ses næste år. Ellers får I ingen præmier. Er vi enige om det? Godt, vi ses næste år. Og Vestkystløbet, de har givet præmier, og der er præmier til dem alle sammen. Eller en lille erkendelighed, vil jeg sige, som tak, fordi I er med i alle 20 år. Og skal vi til at sige tak for denne gang, og jeg håber, at vi ses igen til næste år. Slut herfra, og som altid, tak for kaffe.